Det er mindedagen for kejseren Agan, grundlæggeren af Myoshinji og templets første abbed. Kejseren selv er repræsenteret ved et billede og en mindeplade med hans navn, oplyst af de levende lys. Alteret er symbol på det buddhistiske Sumeru-bjerg, verdens midte. Tradition er vigtig inden for alle buddhistiske skoler. Visse lærere, mestre og præster har speciel status som patriarker og bærer af den religiøse tradition. Også inden for zen-sekterne ærer man disse, og en tempel- og sektgrundlægger har altid sin egen mærkedag. Myoshinji fejrer sig selv ved at minde og ære Kansan Agan med ofringer af røgelse i røgelsesbakker, der med minutiøst afmålte bevægelser overrækkes på det store alter. Myoshinjis abbed bukker sig ned i fuld prostration 3 gange for sin spirituelle forfar. Præsterne fra de omkringliggende templer viser deres respekt ved at ofre røgelse på alteret i stilhed og med ydmyg buk.